Og ja, så vil jeg høre, om der er nogle spørgsmål, men eventuelt også nogle associationer eller kommentarer til det, jeg har sagt. Og I er også villige, I er også velkomne til at spørge om ting, der ikke lige har med temaet at gøre, men om Martinus' verdensbillede generelt. Ja, så kommer der en mikrofon her. Jeg har en svigerdatter. Skal jeg trykke på noget? Nej, bare hold den op til munden. Okay. Bare sådan den rigtige afstand. Som ikke tror på noget som helst, men lider af migræne. Ja. Hvilke råd kan jeg give hende? Hun skal hvile sig noget mere. Det var et nemt svar. Ja, hun skal hvile sig noget mere. Ja, men altså, det gælder jo om at undgå at overbelaste nervesystemet. Så det gælder jo i den grad om at undgå stressende situationer. Nogle gange så skal man sige fra, fordi så skal man invitere gæster og så videre. Man skal købe ind, og så stresser man og så videre. Altså, man må erkende, at man har en svaghed, og så må man sige fra i visse situationer. For, ikke? Og specielt altså, vil det være godt med mere hvile og søvn. Ikke? Og nu kender jeg slet ikke til sagen, men altså koffein og alkohol og sådan noget, det gør ikke sagen bedre i hvert fald. Det er ikke der, der trykker nej. Men altså, nogle gange kan man jo også have nogle, så at sige, lidelser med sig fra tidligere liv, som kan være lidt svære at reparere. Altså, hvis man har gjort en fejl et helt liv, ikke? Så kan man ikke bare lige sådan med et fingerknips og et godt råd komme ud af det. Og der er det jo så, hvis man har en smerte eller en lidelse, Martinus har det enkle svar, jamen altså, vejen tilbage til normalitet, det er at leve normalt. Så det vil sige altså, at hun skal prøve på at undgå at bruge vækkeur, og prøve på altså at skal vækkes. Ja, altså kunsten er jo at gå i seng klokken 9:30 om aftenen, så, eller sådan et eller andet, så der. Men jeg tænker, det er jo forfærdeligt, hvis jeg vågner 2 timer for tidligt, men det er jo ligesom bedre, hvis man i stedet for, fordi hvis man går i seng absolut i sidste øjeblik, så bliver det ødelagt af, at man ikke falder i søvn. Men hvis man ligesom prøver at rykke det lidt og sige, okay, så går jeg i seng 2 timer før, så er der råd til, at det måske ikke sover et par timer, men altså absolut mere hvile og søvn, og så helt specielt, så kan man. Altså, det hjælper ikke så meget med at så komme med de kosmiske analyser, fordi jeg tror ikke på noget. Nej, men altså, jeg tror også, at det er et ganske udmærket råd, altså, at sige fra, når det er stresset og presset, og så simpelthen hvile sig noget mere. Det er simpelthen nervesystemet, der skal have hvile, ikke? Så, og ved at så leve normalt, selvom det så ikke forsvinder med det samme, så er det altså vejen til helbredelse, at man holder op med at overbelaste det. Men altså, nogle gange sker der nogle mærkelige ting. Jeg kendte en, som havde forfærdelige en kvindes migræne, men så fødte hun et barn, så gik det næsten helt væk. Så der er jo også nogle meget specielle ting, ikke? Hormonelt. Ja, hvordan det nu kan hænge sammen, det lød jo lidt mærkeligt, men. Og det nytter. Det arbejde, hun havde. Og det nytter jo nok heller ikke at sende hende til en heal eller en behandler, som kan. For det går hun jo nok ikke med til. Nogle gange kan det jo også være nogen, der kan. Ja. Akupunktur måske. Ja. Så et spørgsmål her. Ja. Altså sådan som jeg husker det, så kom du med nogle årsager til at have hovedpine, altså generelle hovedpine. Ja. Og du kom også med en forklaring på, hvorfor man kunne have migræne. Og sådan som jeg husker det, så var det tidligere livs overbelastning af nervesystemet. Ja. Kan man så reparere på, altså nu har man så fået pådraget altså den der migræne på grund af overbelastning af nervesystemet i tidligere liv, så er det jo de belastninger, man skal reparere på. Ja. Jamen, gør man det ved at sørge for at få mere søvn, for eksempel, og mindre belastning? Ja. Jo, det var næsten, jeg har næsten sådan lige været inde på det. Altså, jeg synes bare ikke, det havde nogen sammenhæng med det, du kom med. Okay. Ja, men altså, hvis man i et tidligere liv har overbelastet sit nervesystem, så er det fremkaldt et symptom. Så må man holde op med at gøre det, der har fremkaldt symptomet. Så må man holde op med at overbelaste nervesystemet. Men det kan altså tage lidt tid, inden det regulerer sig ind. Men altså, man kan næsten ikke gøre mere, end at holde op med at overbelaste. Så ordner det sig af sig selv og er helt naturlig vej. Og det er jo så det, der Martinus siger. Vejen tilbage til normalitet,
det er at leve normalt. Et andet problem, han har været inde på, det er overvægt. Og det er altså ikke tilfældigt, at man bliver født med en stofskiftesygdom, som påfører en meget stor overvægt. Man kan have overspist i flere liv. Og der var en, der spurgte Martinus en gang, hvad kan man gøre imod overvægt? Ja, sagde Martinus, det er jo ikke så let, for det er en organisk tendens. Vi ser jo også mange fjernsynsprogrammer, mange, det er virkelig svært at komme af med. Men altså det, man kan gøre, selvom man så ikke taber i vægt, så kan man gå over til at spise rigtigt. Hold op med at spise sukker og fedt og så videre. Altså, man må gå over til at holde op med det, der har fremkaldt symptomer. Og så må man have den tålmodighed, der tager. Og i værste fald kan det tage lige så lang tid at komme ud af en sygdom, som det har taget og fremkaldt den. Altså, har man levet forkert i to liv, skal det måske... Men altså, så efterhånden går det jo bedre og bedre, og det bliver længere og længere imellem symptomerne. Hvis man så i tide, altså mens man lever det der forfejlede liv med hensyn til at spise forkert og sove for lidt og sådan noget, hvis man inden man dør bliver klar over, at hey, det var altså for dårligt, jeg gjorde det denne her gang, kan man så undgå at få det med som et karma i det næste liv? Formentlig ikke. Nå. Men det starter jo et eller andet sted med, at man skal få en indsigt. Se, Martinus taler om, at man har nogle talentkerner. Man kan have talent for musik og forskellige ting, ikke? Men man har også nogle talentkerner for organdannelse. Man har nogle talentkerner, der styrer de fysiologiske funktioner. Og den værste ødelæggelse, man kan have af de her talentkerner, det er, hvis man drikker alkohol. Ikke bare nogle dage, nogle år. Altså, man drikker alkohol år ud og år ind. Og der mener Martinus, at man faktisk skal drikke. Man skal være alkoholiker i 3-4 liv, for helt at ødelægge hjernen, ikke? Og så siger han, så kan man altså blive født som åndssvag eller mongolbarn, og man kan være mere eller mindre defekt, ikke? Men det har altså taget flere livs ihærdig nedbrydning. Men så siger han, så de der talentkerner for organdannelse, de er altså ligesom blevet nedbrudte. Og så hjælper det ikke, at man kommer til en erkendelse. Altså ligesom, altså det er altså næsten en organisk defekt, hvis du mister en hånd. Så nytter det ikke rigtigt, når du forestiller, at du har en hånd eller sådan. Altså, det er en organisk defekt, som ikke bare sådan lige kan, altså i et enkelt liv, det er klart, den kan sagtens komme, vokse ud i her, eller få en hånd i næste liv, ikke? Men altså, hvis man har ødelagt en talentkerne for en organisk funktion, så kan det ligesom ikke repareres bare ved en erkendelse. Men erkendelsen er jo vejen ud af problemet. Alt begynder i hovedet, alt begynder i bevidstheden. Så derfor er det jo alligevel gode muligheder. Bare det, at man er kommet til erkendelsen og forståelsen af det, det er jo der, det begynder. Men det er altså ligesom visse love for, hvis man ligesom har ødelagt noget rent organisk, så skal det altså også organisk vokse tilbage, ikke? Men altså erkendelsen, for jeg er ikke sådan at studere, men jeg har jo ligesom forstået på den her psykoterapi, så den klassiske psykoanalyse, så ligger man på en briks, og så skal man hen til psykoanalytiker, og så får man en time, og så ringer klokken, og så skal man gå hjem. Så kommer man igen, og man kan være i psykoanalyse i årevis. Så lige pludselig en dag, så siger man, ja, ham, min storebror, han tissede på min sukkermad og gjorde sådan og sådan. Og lige pludselig, så opdager man, at det, der dukkede op, mens man lå på briksen, det var løsningen på problemet, ikke? Og vedkommende bliver næsten rask af bare at blive bevidstgjort i problemet. Og sådan tror jeg, at det er altså meget psykologi, der virker på den måde, altså forskellige terapiformer osv., ikke? Går ind på, at man skal bevidstgøres i problemet, ikke? Og den bevidstgørelse, det løser problemet. Men der er altså nogle organiske lidelser, de kan ikke bare lige repareres. Altså hvis man, hvad skal man sige, hvis man på en eller anden måde har forkrøblet et ben eller sådan et eller andet. Det har en træghed i det organiske og det fysiologiske. Men det begynder med en erkendelse af, at det er forkert. Men det, det især driver på, det er ønsket om at komme tilbage til normalitet. Martinus siger altså, hvis man er ude i de mest værken, jeget, eller sjælen, Martinus siger, jeg, det råber og skriger om at komme tilbage til normalitet. Og det er der, det starter. Så på den måde, så har de jo alligevel, som du er inde på, sit udspring i bevidstheden, ikke? Og så kommer det andet gradvis efter. Men der er noget, det kan repareres ved erkendelsen, ikke? Kan man arbejde med den bevidsthed, den bevidstgørelse, både når man har den sommerferie, altså i død, eller kan det kun foregå i det fysiske liv? Ja, sådan lidt både ja og nej. Jeg ved ikke,
derop, så siger man, hvad er der, nej, det er den der vidighedstegn, jeg i mit sidste liv troede heller ikke på reinkarnation. Altså det er klart, altså, når man er på den åndelige plan, så kan man godt se, at man reinkarnerer. Men så når man kommer ned igen, så har man glemt det. Men altså grundlæggende, så er Martinus inde på, at det er ferie, og at man udvikler sig ikke med hensyn til evnen til at tænke logisk, og med hensyn til kærlighedsevne. Man kan få lov til at opleve nye ting og helt fantastiske ting. Men der er alligevel sådan en lille kattelem, sådan lige en lille undtagelsesparagraf, hvor Martinus siger, at hvis man har et specielt fagområde, som man arbejder med, så kan man få løsningen på problemet under døden. Og jeg ved ikke hvorfor, men han tager tit et eksempel med en arkeolog, som har arbejdet med noget udgravende. Han kan ikke forstå, hvad det har været brugt til, og hvordan det har fungeret osv. Der kan man over på det åndelige plan, så kan en arkeolog få lov at se bogpladsen, slottet, lyslevende, hvordan det fungerer i åndelig materie, kan han få løst alle sine arkeologiske problemer. Hvis han så hernede på jorden arbejder videre som arkeolog, så vil han en dag få en aha-oplevelse, altså af intuitiv vej, vil han få løsningen på problemet. Så på en måde, ja, så kan man altså godt få løsningen på nogle problemer i den åndelige verden, altså især hvis man er kreativ og skabende, videnskabsmand, opfinder, kunstner eller så videre, så kan man altså godt sådan er lidt intuitiv karakter, men hvis man dør som et ukærligt menneske, så kan man ikke indhente at blive kærligt, inden man bliver født næste gang. Man bliver født det principielt med den samme kærlighedsstandard, med den samme moralske standard, og også den samme evnemæssige standard. Men man kan alligevel godt have oplevet en løsning på et problem på det åndelige plan, som man så tager med sig. Jeg ved ikke, om det er sådan helt det samme, men der var nogle gange, nogen der sagde til Martinus, ja, dengang du holdt foredrag, så forstod jeg det hele, men nu har jeg glemt det, og nu kan jeg ikke gengive det. Det var så mærkeligt, da du fortalte det, så forstod jeg det, men bagefter gjorde jeg ikke. Ah, men siger Martinus, det gør ikke noget, for det er gået ind i din bevidsthed, det ligger der. Og en dag, når du kommer til at arbejde med det igen, så kommer det op, fordi det er gået ind i bevidstheden på et eller andet tidspunkt. Og det er sådan lidt af det samme der, altså man kan godt få nogle erkendelser og nogle oplevelser. Så ja, altså man kan godt tage noget med sig derfra. Og en anden ting, han har nævnt, det var i et foredrag, som vi har optaget på bånd, som hedder Bevidstløshedens Mysterium. Og der siger han, at et væsen på det åndelige plan kan godt på det åndelige plan blive forberedt på, at det skal ned og have en hård skæbne. Men når man er på det åndelige plan, så skal man ikke ned og have en hård skæbne, fordi man skal straffes. Man kan se, at det er nødvendigt. Jeg er måske lidt for stor i slaget. Lidt for pralen, og hvad nu det kan være, eller jeg har for lidt medfølelse. Eller, så kan man godt komme ned, men man har også karma til det. Men karmaen kan fordeles på mange liv, og den kan koncentreres på nogle få liv. Og typisk er det faktisk sådan, at man får nogle ganske få liv med mange smerter, altså Martinus kalder det forceret udvikling, altså man kommer ned, så kan man have måske, hvad ved jeg, 5, 8, 9 liv, hvor det ikke er nogen særlige problemer, men man har altså noget til gode, og det kan altså godt være, at et vis liv, der kan det nogle gange være et fokus på et bestemt tema. Det kan være nogen, de har et skrækkeligt ægteskab, eller nogen har en forfærdelig sygdom, eller altså det kan ligesom blive sådan fokuseret på én ting, og der kan man godt. Men så siger han, der kan man godt på det åndelige plan blive forberedt på at gå ned og få en hård skæbne, hvilket betyder, at man er bedre rustet til det fra det åndelige plan. Og der kommer han meget ind på søvnen. Så kan vi jo godt her på det fysiske plan, hvor vi har mistet kontakten, blive modløse og deprimerede af, at man skal gå i de smerter og den lidelse. Men så siger han, at under søvnen kan man komme i kontakt med de åndelige planer, og man kan komme i kontakt med den tilstand, der var, da det blev planlagt, da man kom ned, hvilket gør, at man kan være mere inspireret og glad, når man vågner. Jeg synes selv også, at jeg havde en periode, hvor jeg synes, jeg var sådan lidt trist og deprimeret om aftenen. Men om formiddagen havde jeg det meget bedre. Og så bagefter hørte jeg det for dig, og så tænkte jeg, det kan godt passe. Så. Altså, at når du har sovet og vågnet op om morgenen, så har du lige været på besøg i de åndelige verdener, og kan godt altså der have fået en inspiration og en glæde, ikke? Som giver dig lidt styre og kraft til at stå problemer. Det løser ikke problemerne, men det giver dig alligevel et bedre ståsted, eller bedre afsæt til at løse dine problemer. Så ja, man kan godt få noget med. Man kan sige, at man kan få inspiration og styrke og kraft til at tage sin skæbne. Men det er ikke det, der ændrer på skæbnen. Altså, der er ligesom lagt en livsplan, ikke? Og så efter sådan et liv, så er man blevet så human og så medfølende, og man har en helt anden indstilling til andre mennesker,
som lider og har problemer. Så man lærer meget, meget af det. Jeg skal også lige nævne det, at man bliver spurgt lidt til med søvn og så videre. Der siger Martinus så, hvis man drikker meget og bliver meget fuld, så bum, så falder man i søvn lige pludselig. Men han siger, at søvnen bliver ikke ret god, fordi man er så forgiftet, at man kan ikke komme i kontakt med skytsenglene. Og der skal faktisk en skytsengel til at hjælpe en ind på de højere åndelige planer. De skal ligesom bortkurere de negative sider. Det kan ikke nytte, at man er fjender og uvenner, når man er i paradis. Og de kan, skytsengene kan på en eller anden måde tage det ud af bevidstheden, eller lægge det på køl eller frys. Altså skytsengene kan hjælpe væsener ind på de højere åndelige planer. Men kan man ikke komme i kontakt med de der skytsengene, fordi man er for fuld og så videre, så gør det det, at søvnen bliver af en dårligere kvalitet. Og Martinus mener, altså tømmermænd har også noget med det at gøre. At søvnen bliver ikke så god, og nervesystemet bliver ikke repareret så godt, fordi at man har drukket. Så det var sådan lige lidt udflugt rundt omkring spørgsmålet. Ja. Herovre ved væggen, der kommer lige en mikrofon. Kan man ellers i almindelighed huske? Prøv lige at vente. Vi skal have dig med. Ja. Kan man ellers i almindelighed huske noget fra sine tidligere liv? Ja, hvis du spørger om i almindelighed, så må man svare nej. Det hører til det usædvanlige, at man kan huske noget fra tidligere liv. Normalt kan man ikke. Men Martinus siger jo så, at det tager faktisk noget tid, inden man kommer ind på de fysiske plan. Han bruger tit et eksempel med, nogle gange kan man se et barn ligge i vuggen, og lige pludselig så ligger barnet og skrubgriner. Altså, og så siger han, jamen det er fordi, det husker og erindrer noget fra tidligere liv. Eller det kan opleve noget for den åndelige verden, som det synes er meget sjovt. Og tit bliver børn jo ikke taget alvorligt. Men børn, de snakker jo tit om, jamen, min far og min mor, nej, ikke dig, altså en anden far og mor, og de bor derhen, og nogle gange så ved de, at de skal have en lillebror, og altså, der er noget, der tyder på, at børn, jeg ved ikke, hvad det er for en alder, om det er 3, 4, 5, 6 års alder, men der er noget, der tyder på, at det sådan er relativt generelt, at meget små børn, at de har faktisk kontakt med det. Men så, i hvert fald, hvis man er rundt den 6-7 år og begyndt at gå i skole, så er det som regel altid lukket for det. Og så er der så et andet problem ved det, og det er jo så, at man kan godt få nogle åndelige oplevelser, nogle visioner af noget, der er sket. Men spørgsmålet er, om man kan være sikker på, at det er noget, man selv har oplevet. Jeg så nogle af den her serie, den hed På rejse med sjælen. Jeg kan ikke huske hans fulde navn, han hed Rud et eller andet. Det er måske nogen, der kan. Rud Grant, ja. Og jeg så så en af dem, det var så en kvinde, så bragte han i sådan en eller anden afslappet tilstand, og så spørger han, hvad er det første, du ser? Ja, jeg ser en mand. Så siger han til det, ja, du har været en mand. Og så, det var 1700-tallet i en lille landsby i Portugal. Så rejser de derned og undersøger det hele, og det stemmer alt sammen. Men altså, jeg tror, det er rigtigt alt det, der bliver sagt i den udsendelse, undtagen én ting. Og det er, hvordan kan man være sikker på, at det var hende, der var den mand? Kunne det ikke lige så godt have været, at hun har, så at sige, tjekket sig ind på mandens eller søndens hjemmeside? Jeg mener, hvis man går til et medium, ikke, så siger de, du har været det og det i tidligere liv, og du har været det og det i tidligere liv. Ikke? Så er det ikke mediets eget oplevelse, men at man kan opleve andres. Så det er noget, det tyder på, at man godt kan opleve andres tidligere liv. Ikke? Og jeg stiller nogle gange spørgsmålstegn ved, når folk siger, at de kan huske noget fra tidligere liv. Jeg stiller ikke spørgsmålstegn ved, at de har haft en oplevelse. Men jeg vil alligevel tillade mig at sige, at man kan ikke være helt sikker på det. Og Martinus siger også, bare fordi en oplevelse kommer fra den åndelige verden, behøver den ikke at være sand. Og jeg har læst kanaliserede skrifter, hvor Jesus går ind for reinkarnation, og jeg har læst kanaliserede skrifter, hvor Jesus går meget strengt imod reinkarnation. Nu må han bestemme sig. Altså sådan, og det virker jo meget overbevisende, at det er kanaliseret det fra den åndelige verden, og så er der altså en tendens til, at man tror, at det er sandt, alt hvad det kommer fra. Men altså, så jeg vil ikke sige, at man kan være sikker på det, men jeg mener nok, det kan være muligt. Og så er det jo, jeg har ikke selv prøvet det, men synes måske, det kunne være spændende, man har aldrig våget det. Altså Martinus siger nogle gange, hvorfor skal man gøre det, og hvis det er forbundet med risiko, og det er bare for nysgerrighedens skyld, så behøver man måske ikke at gøre det. Men nogen har jo åbenbart haft
gavn af det i terapeutisk henseende, og de gør det jo også i terapeutisk øje med, at de får en tilbageføring, ikke? Og så kommer de nogle gange tilbage til et tidligere liv, og kommer så til en eller anden traumatisk oplevelse. Og da de så ligesom får en forklaring på det, så forstår de, hvorfor de har været plaget af en bestemt ting i det her liv og sådan og sådan. Men der findes også flere beretninger om folk, som er blevet ført tilbage til en traumatisk hændelse i fortiden. Og så bliver de hængende i den. Og så bliver de faktisk psykisk syge og lidende, og terapeuten er ikke i stand til at tage dem ud af den tilstand, ikke? Så det kan så også være nogle gange være uheldigt, at man bliver ført tilbage til sådan en... En ting er i hvert fald helt sikkert, at man var mere primitiv i de foregående liv. Vi kan have mange uheldige sider nu, men vi havde flere i de foregående, og endnu flere i de forforgående liv. Så på en måde kan det også være særdeles ubehageligt faktisk, at komme i kontakt med de tidligere liv, for det er i hvert fald helt sikkert, at ens bevidsthed har været mere og mere primitiv, og jo længere man går tilbage, jo mere og mere primitiv har det været. Men jeg har også hørt, at nogen har fået hjælp af det, og de er kommet ud af nogle problemer, fordi de synes, nu har de fået en forklaring på det. Altså lidt ligesom, jeg nævnte det med psykoanalysen, ikke? Men får lige en erkendelse. Aha, det er det. Det er det, der er problemet, ikke? Og så kan man komme ud af det. Så det kan både være godt og ondt, ikke? Men altså, jeg vil i hvert fald jo så sige, altså, hvis man skal gøre det, skal man ikke gøre det for nysgerrighedens skyld. Så skal man gøre det, fordi man har et stærkt ønske om at blive helbredt, og man skal bede til Gud om beskyttelse, og det må gå godt, og man kan eventuelt også tage med i sin bøn, at man må komme til den rigtige person, og når man går ind i det osv., kan man også have en bøn om, at det her kun må gå godt, at det ikke må skade terapeuten, at det ikke må skade mig, at det må være velsignet, og man gør det, fordi man ønsker at få hjælp med det her det problem. Så kan det simpelthen nok være ganske beskyttet. Men jeg vil sige, hvis man er herre i eget hus, og normalt sund og rask og ligevægtig, om jeg så må sige, så er det ikke så risikabelt. Men hvis man har, om jeg så må sige, en skrøbelig personlighed, ikke, og lidt tendens til at høre stemmer, eller har været lidt psykisk syg på en eller anden måde, så vil jeg sige, så skal man bestemt ikke anbefale at prøve at gå tilbage til tidligere liv og sådan noget, fordi det kræver en vis harmoni og balance og robusthed. Men altså, generelt, så anbefaler Martinus ikke det. Han anbefaler, at man snakker med Gud om tingene. Og så kan man godt nogle gange få løsningen på problemet af anden vej. Det kan være, man kommer til et foredrag, man ser noget, man får trykket en bog i hånden eller så videre. Forsyn og den åndelige verden har mange midler til at præsentere løsningen for en. I alle fald så lover Martinus, at vi skal få lov til at huske 2, 3, 4 liv tilbage, mens vi er døde. Og når vi har gået igennem et endnu større udviklingsforløb og blevet færdig, altså Martinus taler om et meget stort udviklingsforløb, som han kalder spiralkredsløb, som blandt andet inkluderer hele mineralriget, planteriget, dyreriget, menneskeriget og den åndelige verden, så kan man få lov til at huske millioner og retter millioner af år. Og man kan huske sig selv personligt som et lille dyr. Man kan huske sig selv som primitiv naturmenneske. Man får lov til at huske det hele. Så der får man altså lov til at huske for alle pengene. Men når det ikke er muligt nu, så er det altså fordi, vi skal ind i en bestemt udviklingsfase, hvor vi mister troen på evigheden, på Gud. Altså vi skal ind i et udviklingsstadium, som er kontrasten til virkeligheden. Vi skal komme til at kulminere i materialisme, og opleve, vi et med den fysiske krop. Og når den dør, så er alt ude, så er alt slut. Der er ingen Gud, der er ingen evigt liv. Jeg er min krop, og når den er død, så er det færdigt. Det er altså kulminationen i materialisme. Det ville man ikke kunne nå, hvis man kunne huske de tidligere liv. Så derfor må det uundgåeligt på et eller andet tidspunkt, så må skodderne altså lukkes fuldstændig tæt mellem den fysiske og den åndelige verden. Men den er det egentlig ikke for planterne, og egentlig heller ikke for de primitive dyr, og heller ikke for de meget højt udviklede mennesker. Men der bliver lige sådan en materialistisk epoke, hvor det virkelig bliver lukket af, og det er udviklingens mening, at man ikke skal kunne huske det. Men Martinus forklarer jo så reinkarnation, så man kan forstå det logisk. Sådan må det være. Det er kun det, der giver en logisk udviklingslære, hvis man kan bygge videre på tidligere liv. Du markerede, at der var en, der havde et spørgsmål. Lad os høre. Ja, og nu siger jeg, at det er logisk. Og samtidig siger jeg, at genfødelsen, eller hvad du skal kalde, ja. det næste tilværelse er på et højere niveau. Og det kan være... Du tør nok ikke at sætte antal på niveauer, eller hvor mange gange. Men det lærer, jeg synes egentlig ikke, det lærer til, at niveauerne stiger ret meget.
verden er lige ond. Måske næsten under, den har været tidligere. Hvordan stiger niveauerne så? Ja. Ja, man kan jo sige, at i dyreriet, der går udviklingen meget langsom. Det tager millioner år og hundrede millioner år. Hvis nu man studerer darwinismen, ikke sandt, og ser på, hvor lang tid tog det for fisken at blive til et krybdyr, hvor lang tid tog det for krybdyret at blive en fugl eller et pattedyr, hvor lang tid tog det for pattedyret at blive et menneske, det er hundrede af millioner af år. Og det vil så sige, der er det altså meget små. Og Martinus skelner så imellem intellektuelle energier og uintellektuelle energier. Og de tre, han har sådan nogle grundenergier, og de tre uintellektuelle energier, det er instinkt og tyngdenergi og følelsesenergi. Og de er meget dominerende i dyreriget. Men når vi kommer op på det menneskelige niveau, så kommer der intelligens ind i spillet. Så bliver udviklingen speedet op. Og når der kommer intuition, så kommer de åndelige verdener virkelig ind, og så går det rigtig hurtigt. Og hukommelsen er også en åndelig energi. Så det er altså næsten et eksponentielt forløb. Og rent tidsmæssigt, så mener Martinus, at der faktisk kun er 3.000 år til flertallet af jordens mennesker er blevet fuldkomne væsener, kristusvæsener, de er blevet buddhaer. De har altså fået fuld kosmisk bevidsthed, de er nået indvielsen. Så der er, ifølge Martinus, kun 3.000 år til fuldkommenheden. Så kan man sige, det er godt nok kort tid. For jeg har regnet lidt på det der med, hvis nu man tager de her fossilfund som målestok, så har mennesket, der har været sådan et slags, nu snakker man ikke om the missing link mere, nu har man faktisk mere eller mindre fundet overgangsstadierne mellem chimpanser og de primitive mennesker. De har fundet luse og nogle andre ting dernede i Afrika. Ikke? Og de der første mennesker, hvis nu man kan sige, at chimpansen det er en menneskeabe på det højre trin, så bliver det nogle mennesker, men det er altså abemennesker, ikke? Og går man tilbage dertil, så er der 2-3 millioner år siden. Og hvis man så siger, at man bruger 100 år på en reinkarnation, de døde jo tidligt, jamen så har, du spørger bare om tal, ikke? Så har vi nok haft 20.000 inkarnationer som mennesker. Men nogle af dem har altså været dyre mennesker, meget primitive mennesker, 20.000. Og hvis vi var 3.000 år tilbage, jamen, så er der måske kun 15 inkarnationer tilbage. Og det, der speeder udviklingen op, det er i dag intelligensen. Det er opfindelserne. Altså, nu sker der lige så meget på 10 år som på 100 år, eller nu sker der næsten lige så meget på 10 år som 1.000 år tidligere. Og det er altså Martinus' forklaring på det, at grunden til, at det går så meget hurtigere i dag, det er på grund af, at det er en åndelig energi, det er intelligensenergien, der skygger ind. Men den har så også den effekt, at de dyriske sider, vi stadigvæk har i os, de kan blive forstørret op. Dyr er, og primitiv natur, men de er mere egoistiske, end vi er. Men de kan ikke lave atombomber. Så man kan sige, at vi er halvt dyr og halvt menneske. Vi er dyr med en menneskelig bevidsthed. Og det gør, at den dyriske side, selvom den ikke er så slem, den kan få langt større kraft. Og kulminationen, det er jo, når man smider atombomber. De ser ud som om, det er blevet meget værre. Men Martinus mener alligevel, hvis man går tilbage til romertiden, det var simpelthen en folkeforløselse at se folk blive dræbt. En stor og stærk gladiator med en lille kniv og en lille svikling med et stort sværd, og så skulle de slås mod hinanden. Og folk jublede og grinede, og man havde slaver, og man lod bare slaver arbejde, så de døde osv. Også heroppe i Norden havde vikingerne jo træller osv. og slaver. Altså det generelle bevidsthedsniveau var meget lavere. De var altså mere onde dengang. Men den smule dyrisk, vi har i os stadigvæk, den får nogle grusomme følger på grund af intelligensen. Nogle gange, jeg ved, at det er en dårlig billede, men nogle gange så siger man sprit og alkohol. Altså spritbilisme. Sprit og alkohol, det er en meget dårlig cocktail. Men man kan altså også sige, at dyrisk bevidsthed og intelligens, det er også en meget dårlig cocktail. Derfor ser det ud, som om det går tilbage. Men ser man på, vi har trods alt fået en velfærdsstat og domstole og politi og beskyttelse. Så i de store træk kan man godt se, at det bliver taget sig bedre af de svage end førhen, ikke sandt? Før var det jo fattige huse og fattige hjælp, og altså det vokser i den rigtige retning, men det kan godt se ud, som om det går i den forkerte retning, fordi det har så katastrofale følger, når man kan lave alle de her bomber, missiler og atombomber.
Men altså, hvis nu det skal være logisk, så vil jeg sige, så er man næsten nødt til at læse de der 3.000 sider af Martinus i livets bog. Jeg kan ikke på en time argumentere for det logiske i det. Jeg kan jo bare lige give sådan en antydning af det. Og meget af det, jeg må sige, det er jo faktisk bare påstande, fordi at det, man kan sige på en time, det svarer til det, man kan skrive på 15 sider. Men det var et spørgsmål ved siden af, kan jeg forstå. Jamen, jeg tænkte også på det der med, om det er gået tilbage eller fremad, eller om vi bare står i stampe. Fordi det der med slaverne, altså bevidstheden om, at det var en slavetilværelse, nogle mennesker levede for, at andre kunne komme frem, det foregår jo stadigvæk. Ja. Dengang der vidste man, der var meget, meget, meget få mennesker, der syntes, at de var slaveejere, og at de udnyttede andre mennesker. Ja. Fordi det var jo egentlig ikke mennesker, vel? Ja. I dag der er også andre, der fortsætter man udnyttelsen af andre mennesker under dække af noget andet, og der er meget få af os, der ved, at det finder sted. Ja. Men det gør det bare. Ja. Så hvor langt er vi kommet? Jamen, vi ved jo ikke, hvem der har været hvad i tidligere liv osv., men Martinus har en meget logisk udviklingslære. Den går ud på, at hver gang man har gjort en erfaring, så har man udviklet sig. Hver gang man har trænet, så har man udviklet sig. Hver gang man har øvet sig. Træning, øvelse, erfaring, oplevelse. Kan en udviklingslærer være mere logisk? Nej. Og derfor går det kun fremad og fremad. Men nogle gange, så skal man gøre fejl. Og det er meget smerteligt. Og det ser ud, som om det går tilbage. Men det går alligevel fremad. Jeg ved ikke, hvor godt eksemplet er, men altså tyskerne, de havde så mange krige mod franskmændene i 1800-tallet. Også danskere. Og de havde 1. verdenskrig, og de havde 2. verdenskrig. Nu kan jeg jo ikke vide, om det er de samme, ikke? Men der er noget, der tyder på, at det godt kunne være nogen, der inkarnerede i Tyskland igennem længere tid. For nu vil tyskerne ikke i krig mere. Så man kan sige, jamen det så jo forfærdeligt ud med de krige. Men ja, det ved jeg godt, det tager et længere spørgsmål, altså så åbner måske for et helt nyt tema. Men Martinus har et begreb, han kalder politi. Og det er klart, at vi har nogle rockere, og vi har nogle psykopater. Og der skal altså nogen til at håndtere dem, hvis man slet ikke gør noget. Så er det altså psykopater og diktatorer og rockere, der regerer denne verden. Derfor er man nødt til at have et politivæsen. Og jeg hørte en gang i fjernsyn, hvor man sagde om det danske forsvar. Nu har man lagt det om. De danske soldater skal i fremtiden uddannes til internationale opgaver. De skal ikke uddannes til at forsvare Danmarks grænser. Og sådan set i en kosmisk tapning for mig, så er det faktisk, at det peger imod, at de danske soldater skal uddannes til at være verdenspoliti. Så er der nogle uheldige ting, at når det er NATO, der har truffet beslutningen om, at man skal gribe ind. Det skal være FN. Men det vil, jeg er meget overbevist om i fremtiden, også blive sådan, at der bliver et verdenspoliti på FN. Og hvis der er en diktator, eller Milosevic, eller kejser Bokassa, eller Gaddafi, eller sådan noget, verdenssamfundet vil simpelthen ikke tillade. Og vi kan også se det der med Assad, det er sådan lige på vippen. Hvad vil verdenssamfundet finde sig i af diktatur? Så, men det er så en anden problemstilling, jeg kommer ind på, at man kan eventuelt godt skelne imellem et verdenspoliti og gemen krig, ikke? Og amerikanerne kører jo sådan lidt i en gråzone, ikke? Altså, de hjælper Europa med at fjerne Hitler, ikke? Men de hjælper kun lande, gå ind og fjerne diktatoren, hvis de har olie. De går ikke ind i Tibet, hvor der ikke er olie. Og altså, det er sådan lidt af en gråzone, ikke? Men altså, men nogle gange er der en vis idealisme i, at man vil stoppe en urimelig diktator. Men altså, det er jo det, hvis du kigger i verden, der, jamen, der er stadigvæk onde mennesker, så, jamen, det er fordi, alle mennesker ikke på samme udviklingstrin. Det er jo sådan ligesom en normal fordelingskurve, ikke? Så det er altså nogle af de mennesker, som var primitive i fortiden, de er blevet humane nu. Men der kommer jo hele tiden nye mennesker fra dyreriget. Der er jo en evig udvikling. Hele udviklingsspektret findes jo hele tiden. Der kommer jo også hele tiden nye primitive mennesker ind, som så laver nogle ulykker. Så kan jo mere humane sige, jamen der er stadigvæk nogen, der laver noget. Jamen de er jo ikke kommet længere i deres udvikling. Det er næsten ligesom, hvis du kigger på mennesker, jamen der bliver jo ved med at være nogle små pjok på 7 år. Kan vi da aldrig blive fri fra dem? Altså, vil det da ikke snart være sådan, at de bliver voksne? Jo, de skal nok blive voksne, men så bliver de bare født nogle nye. Så derfor vil det jo hele tiden altså være sådan en spredning på det, ikke sandt? Men jordklodvæsen er et væsen, som er under udvikling. Og når det er dyrearter, som forsvinder, og menneskeraser, der forsvinder, og nye menneskeraser, der kommer til, når nationer går frem, og nationer går tilbage, så er det fordi, at de mennesker, der er på jorden, det er
det er hjerneceller for jordkloden. Det er de mennesker, som bedst kan være redskab for jordklodevæsen. Jordklodevæsen er et meget dynamisk væsen, som er under udvikling. Og de mennesker, der bor her, det er dem, der passer ind. Neandertalmanden og Cro-Magnon-manden, de passer slet ikke ind. Derfor er de uddøde, ikke sandt? Og Martinus siger så, altså om 3.000 år, så vil jordkloden som levende væsen blive et indviet væsen. Og så vil der ikke være krig på denne klode mere. Jamen, der er jo stadigvæk en masse mennesker, som er slagsprøvede. De skal jo også have lov til at have krig. Hvad så med dem? Jamen, så må de inkarnere på andre planeter. Så det kommer på et tidspunkt, at jordkloden, når der kommer en sådan fredsatmosfære i jordklodevæsens bevidsthed, så kan krigsindstillede mennesker ikke inkarnere på denne klode. Men der er stadigvæk nogen lige, der kan smutte igennem. Og der skal stadigvæk være nogle krige. Men det er kun fordi, det er nødvendige erfaringer for at tage afstand fra krigen. Jeg plejer at sige, hvis man stiller en fin militærmand, en soldat, ivrig soldat, op ved siden af en pacifist, så er pacifisten den største kriger af de to. Pacifisten er den, der har været mest i krig. Pacifisten er den, der har mest krigserfaring. Har fået så meget, han ikke vil mere. Og alle har lov til at gøre deres egne erfaringer. Og derfor er det altså, man kan sådan sige, at alle mennesker skal stort set have det samme antal liv som kriger. Og så er det jo så, jamen har man, altså bare for, skal man have 100, ikke? Når så 99, jamen så er det sidste gang. Er der nogen, der er ved 87? Nå, jamen så er det jo ikke noget at gøre ved det, så må de jo have nogle flere erfaringer. Men der kommer altså et tidspunkt, så kan de bare ikke få det på den her klode, så må de gå til en anden klode, hvor man stadigvæk kan have krig. Fordi der er alligevel en større styrelse, og hvert menneske tiltrækker også sine egne mikroindivider i form af organer og cellevæsener. Og lever man meget sundt, så tiltrækker man sunde mikroindivider. Er man narkoman eller alkoholiker, så jager man de sunde mikroindivider væk og tiltrækker nogen, som vil have narkotiske stoffer og alkohol. Sådan har vi også en udskiftning af vores medarbejdere i vores organisme, alt efter hvordan vi lever. Men så er det så altså Martinus meget specielle synspunkt, at jordkloden er meget tæt på målet. Så nu, der skal lige, ja, men det er en slags udrensning. Det er også tit, hvis man har været syg eller spist forkert osv. Nogle gange skal man lige igennem sådan en slags udrensningsproces, måske både fysisk og åndeligt, ikke? Og jordkloden mangler lige en sidste udrensningsproces, som sagde Martinus vil komme inden for i måske næste 100 år, ikke sandt? Så vil der komme nogle smertelige oplevelser for os mennesker på jorden. Men de er der for at give de bevidsthedstilstande. Der vil også blive noget med økonomien, hvor man vil komme til at indse, at vi skal dele og være solidariske. Vi må have et system, som forhindrer de stærke i at udnytte de svage. De stærke udnytter de svage i junglen, men det er vi ikke helt nået til endnu. Jamen, så er der så nogen, de må have nogle, og det er jo så nogle tidligere kapitalister, som må få nogle smertelige oplevelser på det økonomiske område. Men meningen er, at man skal få medfølelse med de stakler, der har det dårligt. Og når man har fået nok kærlighed, humanitet og medfølelse med andre, ikke, så bliver man solidarisk. Ikke? Så man skal frem til en helt anderledes. Men altså også, når det åndelige, det reinkarnationen kommer ind, så vil det også forandre det økonomiske system. Jeg plejer jo at have den her lille vittighed med, hvis nu man er mange millionærer og tror på reinkarnationen, så spekulerer man jo på, hvordan kan jeg overføre min kapital til min næste inkarnation? Men jeg garanterer med de usle arvinger, de har plyndret dødsdeboet, inden man kommer tilbage. Pengene er væk. Jamen, der må der være en måde, man kan overføre sine penge til næste liv på. Ja, det er der. Man skal bare give det væk. Man skal bare give væk, så får man det hele. Men det er logik ud fra verdensbilledet, ikke? Men der er folk jo ikke. Men evigt ejes kun det givende. Det eneste, der kan berige en, det er at give ting væk. Men altså, med et materialistisk livssyn, kun et liv, så bliver man, så findes det ikke noget system, der er bedre end det det her kapitalistiske system. Det er det bedste system på vores nuværende udviklingstrin. Men det bliver ikke ved med at være det, og det kommer til at få helt anderledes, når man begynder at se på reinkarnation og evighed og karma osv. Den eneste måde, man kan blive rig på, det er ved at hjælpe andre og give penge væk. Jamen, det er ikke en revolution, det vil give i det økonomiske system. Og der må man nok sige, der er stadigvæk en kæmpemæssig bevidsthedsforandring, der skal finde sted, før man får et nyt økonomisk system. Det er jo så lappeløsning på lappeløsning, men det er ligesom, man krydser sig lidt frem imod vinden, og det bliver jo en lille smule bedre, men altså, der skal en helt anderledes fundamental indstilling til over for næsten. Og så er man næsten,
ved at være tilbage ved urkristendommen, ikke? Altså det var jo faktisk det, Jesus prædikede. Martinus mente jo ligefrem, at Jesus var den første og den største og den mest fremragende kommunist. Og det nye testamente, det er kommunismens evangelium. Og det var et godt forsøg, og man gjorde erfaringer i Sovjet, men det blev jo et magtdiktatur. Og folk var ikke højt nok udviklet til det, men det var et godt forsøg, og de har gjort nogle værdifulde erfaringer ved det. Og så er der et nyt spørgsmål der. Jo, jeg kommer til at tænke lidt på det med tilgangen til bønden, som du sagde. Ja. Det er ikke et spørgsmål om, hvad Gud kan gøre for dig, men hvad du kan gøre for Gud. Ja. Det er så rigtigt, som det er sagt. Det er jo det, man skal frem til. Jeg har måske også lige en lille tanke. Hvis nu man beder til Gud eller til helheden om at få hjælp, så kan man spørge sig, hvorfor i alverden skulle Gud hjælpe mig? Hvis jeg beder om noget, der tager gavn for helheden, hvorfor skulle helheden så ikke vil hjælpe mig? Hvis jeg nu har ondt i knæet, så er der faktisk nogle mikroindivider, der beder mig om hjælp. Hvorfor i alverden skulle jeg hjælpe de små støddere dernede? Jeg kunne jo blandt andet hjælpe dem, fordi jeg selv ville få det bedre. Altså, hvis der er noget i min krop, der beder om at få det bedre, så er det jo min egen interesse at hjælpe, ikke? Altså, det er jo så organisk, ikke? Og hvis man beder om noget, der gavner Gud, hvorfor skulle Gud så ikke hjælpe det? Ellers så vil Gud jo være en selvmorder. Altså, hvis jeg beder om noget, der ødelægger Gud, og Gud opfylder det, så vil Gud jo faktisk være en selvmorder ved at ødelægge sig selv. Altså, jeg beder om at være til gavn og glæde for helheden, ikke? Jamen, så kan helheden jo kun være interesseret i at hjælpe mig. Men jeg synes også, det er det samme, som du siger. Det var bare lige den association, jeg fik til det. Altså det. Hvis man er interesseret i at kun at få personlige fordele på bekostning af helheden, ikke? Så kan helheden ikke gå med til det. Men Martinus er inde på, at i fremtiden, om et par hundrede år, eller sådan, så vil alle komme til at leve i enorm luksus. Men han siger, at det er ikke umoralsk at leve i luksus, hvis ikke det går ud over nogen. Men de, der i dag lever i overspåelig og død luksus, der går det ud over dem, der er blevet udbyttet. Det er umoralsk at leve i luksus, når andre sulter og er fattige. Men det er ikke umoralsk at leve i stor luksus, hvis alle kan gøre det. Og det er jo så altså det, fremtiden kommer. Så vi får alligevel også et meget fysisk paradis. Men tænk alligevel, folk har da meget fornøjelse af deres smartphone og deres iPad og computer og satellit-tv og alt muligt andet. Altså. Og vi bliver da rige og får bedre biler og flyver og jeg ved ikke hvad så. Altså. Men altså, i det øjeblik, at det ikke skader nogen, ikke? Så er det frit frem, ikke? I det øjeblik, luksus ikke skader nogen, fordi så skal vi alle sammen være solidariske og leve i den samme luksus, ikke? Så skader det ikke nogen, så det er det. Hvis jeg beder om noget, som er til gavn for mig, til skade for helheden, jamen det er simpelthen en naturlov, det kan helheden ikke tillade. Det går imod naturens love. Men man må gerne bede om selv at få det godt, ved at det sker ved, at jeg gør noget godt for andre, ikke? Altså man må godt bede om sig selv at få det godt, ikke? Og vejen til lykken er faktisk at gøre andre lykkelige. Men hvis man blindt jagter sin egen lykke og vader over lige, ikke sandt? Så er det jo ikke nogen varig lykke. Så bliver man også selv ulykkelig, selv man temporært, kortvarigt kan blive lykkelig. Ja, men måske vi er ved at være vejs ende. Jeg synes, det har været en dejlig aften, en god atmosfære, og så det, jeg går herfra som en glad og en lykkelig mand, så jeg vil sige tak for i aften.